Den her rejse, Spis, bed, elsk, den er jo så inspireret af både bogen og filmen, hvor man ligesom kommer rundt i de tre forskellige områder. Vi starter med spisdelen, som er så Domai Lovina, som er et dansk ejet hotel, og de er meget kendt for deres gourmetmad. Der har været danske kokke tilknyttet i mange år, og dyrker selv mange af deres, eller de fleste faktisk, af deres urter og grøntsager. De har en kæmpe stor urtehave ned langs med bjergskråningen, hvor hotellet ligger. Udover det er det selvfølgelig et utroligt lækkert resort, og har en fantastisk udsigt ud over havet. Man bor så i bungalows eller villas. De har deres jacuzzi-villaer, som er deres standard bungalows, og så kan man eventuelt også opgradere. De har nogle pool-villas, hvis man er interesseret i det. Maden er jo selvfølgelig inspireret af det indonesiske køkken, men også en del fusion ind, så også vestlige retter. Indonesien, eller generelt også Bali, når man spiser derude, så spiser du rigtig meget fjerkræ, og du spiser rigtig meget fisk og seafood. De er jo omkredset af hav alle vejen stort set, ikke? Så seafood er, og fisk er meget almindelig spise. Så det er stort set dagligt, man får det. Så er det beddelen, den er over på nordøst Bali, hvor man tager op til noget, der hedder Tembok Village. Det ligger lidt for sig selv, der er ikke særlig mange andre hoteller lige i nabolaget. Så det ligger lidt øde, men der er der en masse mulighed for at tage meditation og yoga timer. Det ligger meget smukt ud til havet, og du har selvfølgelig mulighed for at komme ud og snorkle og dykke også. Ja, så er det så det sidste sted, det er så i Ubud, som er Balis kunstcentrum. Og det er så elsdel i form af, at vi har valgt et sted, hvor du har en privat poolvilla. Så der er man lidt mere lukket inde, eller hvad man skal kalde det, fordi der er mure omkring og sådan noget, så der har man privatliv. Altså Ubud Village Resort, som vi har valgt at bruge der, ligger lidt uden for Ubud centrum, som så gør også, at når så snart man kommer uden for centrum, jamen, så er der selvfølgelig mere luft og mere udsigt i form af enten ud over dale og kløfter, eller som Ubud Village er lidt mere fladt, hvor du har udsigt ud over rigsterrasser. Altså, der er masser af muligheder i omkring Ubud, både for shopping og komme ud på dagsture, tage vandreture, cykelture. Det er som sagt Balis kunstcentrum, så der er enormt meget at se på. Alle kunsthåndværk i form af både træskearbejde, batik, kurveflet, masser af gallerier, folk der er kunstmaler og sådan nogle ting. Sølv og guldsmede, jamen det er alt placeret i og omkring Ubud. Der er ikke diskoteker og sådan noget i og omkring Ubud. Det er sådan en café-stemning med jazz-café og blues og sådan nogle ting, hvis der er nogle live-bands. Og ellers er der bare sådan stille og roligt med gode mad og restauranter. Altså selve turen er også, at den kommer ligesom ud i nogle områder, hvor man normalt måske ikke vil komme som den klassiske turist. Den lægger også vægt på, at man ligesom bor i nogle områder, hvor ikke alle tager hen, havde jeg sagt.